Som politibetjent i København er Lars Krav Andersen ansat til at håndhæve loven og bekæmpe narkotika. Men det nægter han. Er det, der står i lovgivningen, er det sådan en gudsgiven sandhed, eller er det til debat? Og jeg mener jo så det sidste. Der er mange ting, der står i lovgivningen, jeg synes måske er temmelig tåbelige. Og narkolovgivningen, det er så noget, der rangerer rigtig højt hos mig. I en klumme i den borgerlige netavis 180 grader fortæller han, hvordan han mener, at det danske forbud mod hash er direkte skadeligt. Kan man tvinge sine værdier ned over andre mennesker? Kan man med god samvittighed visitere, ransage og straffe borgere, der er i besiddelse af indtørret blade og andre planteprodukter? Nej, mener jeg, skriver han i sin klumme. Er det rimeligt, at hver enkelt betjent skal bestemme, hvad han har lyst til at håndhæve af lovgivningen? Nu stiller du spørgsmålet på en lidt sjov måde. Jeg kan jo vende om at sige, at vil det være rimeligt, at en betjent skal gøre noget, der strider fuldstændig diametralt imod hans egen moral? Han erkender, at han står meget alene med sit synspunkt blandt kolleger. Og også her i Politiforbundet tager man skarpt afstand fra hans holdninger. Jamen, jeg synes, det er nogle helt uacceptable holdninger, fordi der må aldrig nogensinde kunne sættes tvivl om, at politiet de håndhæver den lovgivning, som Folketinget vedtager. Sådan er det, og det må der aldrig nogensinde kunne sætte spørgsmålstegn ved. Men politibetjenten synes ikke, at politiet overhovedet skal blande sig i narkosager. Jeg mener, at folk er så kloge og oplyste, at de godt selv kan træffe valget, om de vil ryge hash, eller de vil spise fed mad, eller de vil køre på rulleskot eller tage på skiferie. Det kan de godt gøre selv. Det mener jeg simpelthen ikke, at vores opgave at blande os i. Lars Krav Andersen ved, at hans synspunkter er kontroversielle. Og i Politiforbundet mener man, at de kan koste ham jobbet. Det er jo svært at forestille sig, at man kan være i korpset både med en sådan holdning, men selvfølgelig også, hvis det er sådan, man har det princip, at der er bestemmelser, man ikke vælger at håndhæve, så er det altså svært for mig at se og varetage et job som politibetjent. Det kunne ende med en fyring. Det er jo sådan den konsekvens, der kunne være ved det. Og det har jeg jo gjort op med mig selv, at ja, det kan være det, der sker.